Hvorfor? Løjet, ikke? Så lige pludselig gjorde der så stort. Det banehammer. Det stod. Altså, står det med hvidt? Nej, det står bare helt. Det står det med rødt. Banet, og så kommer der almindelig farve. Banehammer has spoken. Den der gjorde for kraftigt godt nok stort faktisk. Nu har jeg den her. Det var det så spændende. Jeg synes, det godt være det. Det skal jeg altså ikke kigge på med. Jeg ser ikke bandet. Hvad? Og en IP-bandet. Er det ikke on IP? Og det får skrive slash pro, og så en slash hovedfald. Ja, det er grønband IP. IP. Ikke. 2 sekunder. Okay. Jeg ringer igen. Hej YouTube. I dag skal jeg spille en serie. Prøv lige at høre her YouTube. Hey, vil du købe et mega fedt program? Ja. Oh my Lord, you what is to me to one, and they what is you right here? Die on mig, hvorfor viser du ikke? Og hvordan bruger man videoer? Nej. Dags. Hallo, der er der Paul. Ja. Nå, okay, du er en dreng, ikke? Nej. Prøv lige tag. Hej. Er du ikke en dreng? Synes du, jeg lyder som en dreng? Måske. Nå, men Paul. Line. Okay, måske er du en pige. Jeg ved ikke. Men prøv at høre, vil du købe det der program? Ja. Har du nogle penge? Ja, lidt. Hvor mange? Kan ikke huske. Har du ude PayPal? Skal man bruge PayPal til det? Eller har du et Mastercard? Har du et Mastercard? Det er du også. Hvorfor duer du ikke? Hvorfor